Hej alle sammen. Jeg vil lige vise jer vores faction, som mig og nogle venner vi spiller på her en gang imellem. Og det har vi tænkt jer at vise jer. Så ja, eller vi vil vise jer hvordan. Nu vil jeg lige vise jer hvordan det ser ud, og så ja, så vil vi filme hvor vi går og passer det, på jeg synes selv at det er kedeligt at gå og kigge på andre der er nede og mine og sådan noget. Så ja, det er det jeg er i gang med nu. Så lige, jeg tager den her lidt ned. Men ja, det er det jeg er i gang med nu. Så det her, det er en der hedder Thomas' hus. Så ja, han er ikke lige færdig med det, men snart. Så ja. Og så en bro hen til en der hedder Emils hus. Han er heller ikke helt færdig med det. Så der er ikke så meget til der. Og så heroppe, det er en der hedder Masses hus. Ham, der er selvfølgelig link til hans YouTube-kanal nede i description. Det er også, han er færdig med, ja, det, men han har ikke indrettet det. Så har vi en zombie-spawner herovre. Og den er sgu meget rar. Der kommer lidt zombie en gang imellem. Skal lige have nogle levels her. Og ja, dernede, der er mit hus. Det er mit hus, Farmers. Det er også bare normalt led. Og så har vi Tims hus, det er også meget fint. Lige en creeper, der sprang der, var inde i hans hus. Og Farmers. Så ja, det var så bare det. Men ja, der vil komme nogle videoer, hvor vi følgende passer på vores ting og ude og lave nogle små fiser og holder orden på det. Men det var bare lige et review, det her. Vi ses.